alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg skrive på min fars ting og min storesøsters ting. Hvad de gemmer på. Og husk at gå lige ned og like og subscribe. Bare gør det til at starte med, og så ja. Yeah. Og hvis jeg får 20 subscribers, så kommer der 5 op på skærmen, hvor man kan se jer. Jeg er heldig. Jeg er her. Så kan man se 5 af jer, dem der har subscribet og skrevet en kommentar. Og I må også gerne skrive masser af kommentarer, hvad jeg kan lave, og om jeg skal være sammen med mine venner og spille et eller andet, eller hvad I nu kunne tænke jer. Så bare skriv det i kommentaren. Gå ned og skriv. Læg nu bare gå ned og skriv. Ja, det er jeg i hvert fald meget glad for, at de subscriber og liker. Ja. Men skal vi ikke starte på at kigge på min fars ting, eller min storesøsters? Ej, skal vi starte med at kigge? Og det kan godt være, at vi ikke når at kigge på min fars ting, men vi når i hvert fald at kigge på min storesøsters. Jeg er det udenpå, og jeg er alene hjemme. Så jeg kan lige her. Hun er hej hun. Så er det ikke. Det er også næsten en. Og det er det min storebrors værelse. Jeg ser, det vi skal kigge på. Det kan I skrive på sammen, når vi skal kigge på det. Jeg vil starte med at kigge. Fuck, hvor klam. Jeg tror, så står ikke noget rød op. Ad. Nå, men. Og har en parfume. Seriøst. Okay. Ja. Ja, det er... Ej, for helvede. Ja. Men jeg klipper i den her video. Men nej. Så sådan her. Sådan et storesøsters værelse ud. Så lad os kigge på de hemmelige ting. Hvorfor har hun fucking blomster? Er hun kærester med hende? Og hjerter. Jeg kan godt ikke være med storesøsters på det. Se. What the fuck er det? The fuck er det? Hvad? Det er bare sådan der. Her er sabansen. Her. Jeg ved ikke, om I kan se den. Jeg ved ikke, om I kan helt se den, men den er altså lige der. Hvad så? Hvad så? Kan I se mig? Kan I se mig? Ja, den mand, han er lige gået. Det er altså ikke. Hold din kæft, mand. Kræft, jeg må ikke lægge mit video. Okay. Så tak for det, mamma. Husk at subscribe, ikke? Og like. Tak. Ja. Hold din kæft. Ja. Husk det. Og så kan I vinde den her bamse. Ej, de kan vinde hjertet, ikke bamsen. Okay. De kan vinde et meget fedt hjerte, jeg henter hjem lidt. Så hvis
subscriber og liker, så vinder I et hjerte. Og måske mig, hvis I siger til alle jeres venner, subscribe til ham, og så skal I ikke tage ham. Men hvis der bare er en, så får de måske hjertet. Men hvis det er 10, nej, pas på alles venner. Og så siger de skal gøre det. Og så får I den her bamse måske, og hjertet. Så husk at gøre det. Her, farvel bamse. Vi ses. Yes, Hvad laver du, bamse? Hallo? Okay. Jeg tror bare, den skulle stå. Godnat, bamse. Godnat! Ja. Men det er det her hjerte, hun selv der. Det her hjerte kan I vinde. Med bamsen. Men gud siger til alle jeres venner. Altså alle dem I kender. Ja. Men ja. Jeg nåede ikke helt at sige det hele. Altså. Jeg nåede ikke at finde noget eller noget. Men jeg var desværre nødt til at stoppe videoen nu. Men please subscribe og like. Ligesom ham han sagde, så kan I vinde de her 2 ting. Så husk at gøre det. Ja. Og så, ja. Så håber jeg bare, vi ses i næste video. Og jeg laver en til dem her. Hvis I husker at subscribe og like og skrive kommentaren, lav en til. Og I bestemmer mig for hvem af min mor eller Patrick eller mit, det ved jeg nok ikke. Men hvis nu vil se, eller min morgenrutine, eller hvad I nu har lyst til. Vi ses i næste video. Ja, vi ses i næste video. Hej hej. Ja, hej hej.